taknemmelighed og kærlighedsmeditation. Sæt dig eller læg dig et roligt og behageligt sted. Giv din krop lov til at finde ro. Og når du er klar, luk blidt dine øjne. Tag nu en dyb og rolig indånding gennem næsen. Hold vejret et øjeblik. Og ånd langsomt ud gennem munden. Endnu en gang. En indånding, der fylder dig med ro. Og en udånding, der slipper spændinger og træthed. Med hvert åndedrag kan du mærke, hvordan din krop bliver tungere på en blid måde. Og mere afslappet. Ret nu din opmærksomhed mod dit hjerte. Forestil dig et varmt og blidt lys inde i dit hjerte. Dette lys er følelsen af taknemmelighed. Med hvert åndedrag vokser lyset en smule. Det breder sig i dit bryst og fylder dig med tryghed og indre ro. Tænk nu på noget smukt i dit liv. Noget, der bringer varme til dit hjerte. Det kan være en person, du holder af. Et stille øjeblik. Et smil. Eller noget helt lille, der gjorde din dag lysere. Tillad følelsen af taknemmelighed at være der, uden at analysere den. Bare mærk den. Sig nu stille ind i dig selv. Jeg er taknemmelig. Med hvert åndedrag bliver taknemmeligheden dybere og dybere. Og du bliver roligere og roligere. Og tættere på dit hjerte. Vend nu opmærksomhed mod dig selv. Din rejse. Dine oplevelser. Og alt det, som du har været igennem. Mærk nu kærligheden til dig selv. En blid kærlighed. Helt uden betingelser. Helt uden dom. Sig nu stille til dig selv. Jeg gør mit bedste. Jeg fortjener hvile. Jeg fortjener kærlighed. Og lad nu disse ord synke ind i dig og fylde dit hjerte med blidhed. Forestil dig nu, at denne kærlighed
strømmer ud fra dit hjerte som et blødt lys. Den bevæger sig først ud i hver del af din krop og ud til nogen omkring dig. Det kan være mennesker, som du holder af, og bagefter mod alle, der har brug for lidt fred og ro. Du behøver ikke at gøre noget. Bare mærk, at du sender det. Tag nu en sidste dyb indånding og ånd langsomt ud. Når du føler dig klar, kan du blidt bevæge dine fingre og åbne langsomt dine øjne. Tag nu denne fantastiske følelse af taknemmelighed og kærlighed med dig resten af din dag.